Ja. Ja, og her vil jeg så vise jer, hvad medie- og filmproduktion faktisk går ud på. Og herinde bag os, der sidder spæktører og skuespillere til det seneste nye værk, de er i gang med. Her, der ses så redigeringsformer, hvor klipperen sidder, og det er Red Room. Lad os komme ind. Her der sidder så vores klipper i dag, og det er Anders Rohvetter, og som sidder i gang med sit næste projekt og prøver på at finde billeder og god inspiration til, hvordan han skal redigere det. Ja, og her sidder produceren så, og han sidder og laver meget vigtige ting. Ja, du må gerne forlade, ikke? Jeg er lige i gang med noget vigtigt. Hvor kæft, det er dårligt der. Det er fandme ikke i orden. Fandme ikke i orden. Producer fik vi så ikke lov til at sige meget af, da han ikke var i det helt gode humør. Lad os gå videre til lys- og lydteknikere. Det var hvad film- og medieproduktion handler om. Tak for i dag.